Nikolaj Jessen tilbage i CM Arena. Hvordan var det? Det var dejligt. Jeg har savnet det rigtig meget i den tid, jeg har været væk, og så kom tilbage og få sådan en modtagelse. Det var rigtig dejligt. Men vil næppe lige det comeback, du havde ønsket dig? Nej, det var det sgu ikke. Vi går altid efter at vinde, så vi får 0-0. Det er bedre end at tabe, men vi stræber altid efter de tre point, og drengene hang med hovedet i omklædningsrummet, og det er sgu egentlig, det er egentlig den rette mentalitet, faktisk. Men jeg synes sgu, vi skal ærge os, når vi ikke vinder. Hvad var det, vi manglede i dag for at få alle tre point? Der blev snakket om energi derinde. Men jeg synes sgu også, at Slagelse gjorde det svært for os. De stod rigtig kompakt. Når vi ikke får åbnet dem op med nogle dybe løb, så vi kan finde eventuelt gear ind i mellemrummet og sætte spillet derfra, så blev det svært, og de ender med bare egentlig at stå dernede og forsvare den hjem. Og det er bare pisse irriterende. Men vi er sgu egentlig indstillet på, at det er det hold, de kommer herned for at få det ene point, og så handler det bare om at få åbnet dem op så hurtigt som muligt, så de ikke bare kan stå dernede og forsvare. Hvis vi skal se noget positivt fra kampen, så er det jo, at vi holder nullet for fjerde gang i træk. Hvad synes du om holdets defensive indsats? Ja, men det var til UG, og de har lige et forsøg til allersidst, som står grad rigtig godt, men ellers så kommer de ikke frem til noget. Og når vi ikke får scoret dem, så er det næstbedste, det er et point, og det fik vi. Så kadotet til dem bag.